grunden til, at vi overhovedet marinerer grøntsager, det er jo naturligvis for at putte noget ekstra smag i. Så du kan blive bedemester. Så kan du blive bedemester. Så du kan blive bedemester. Ja, det er dejligt. Det var perfekt fra starten af. Når du skal marinere grøntsager, og det kan du faktisk gøre med alle grøntsager, skal man naturligvis have gang i en eller anden form for marinade eller dressing. Men stort set alt grønt kan marineres. Naturligvis, hvis det er lidt større ting, altså store buketter blomkål eller store stykker rodfrugt, så giver det meget god mening lige at koge det op, så du har sådan et rart bid, så det ikke er råt med råt på. Men for eksempel sådan en bolsjebed her, som jeg måske laver lidt tynde skiver af til en salat eller en eller anden flot anretning, hvor jeg så måske vil have det sådan liggende i bunden af et eller andet og pynte. Der kan jeg bare køre dem sådan her direkte i marinaden. Så det kommer lidt an på, hvor store stykker du har, når du skal marinere de her grøntsager. Men når man så skårer dem her, og grunden til, at vi overhovedet marinerer grøntsager, det er jo naturligvis for at putte noget ekstra smag i. Og så give det sådan en, altså så kan man virkelig tilføre lige præcis sin egen dressing. Altså skal det være marmet sennep, eller skal det chili, honning, citronsaft, limesaft. Altså man kan bruge alle mulige smagsgiver. Så når man nu marinerer grøntsagen, langsomt sådan bliver optaget og sådan går i samspil med grøntsagen. Så man kan lave nogle super fede marinader, som virkelig gør, at grøntsagen ikke bare er rå grøntsager, men kan noget helt andet. Også bolsjebeden her. Den lægger vi lige der, for nu skal jeg røre min dressing. I bund og grund er det det, der hedder en vinaigrette, altså en olieeddikedressing, jeg laver i dag. Som er sådan lidt, kan man sige, den er sgu meget god til det hele. Og så kan du altid gøre alt muligt ting selv. Så lidt olivenolie og lidt eddike. Det kunne også være citronsaft og alt muligt andet. Og så er der lidt sennep til at give det sådan lidt zing. Honning til at give noget sødme mod eddiken. Og så en lille smule salt også. Og det skal vi egentlig bare have blandet sammen. Så jeg starter lige med olie. Jeg bruger lige cirka 2 spiseskefulde her. Sådan der. Og eddike, der kan man jo selv bestemme, hvor sur den skal være. Hvis den skal være sådan lidt mild i det, så tager man en halv spiseske. Sådan der. Og så kan man godt give den lidt mere. Men start hellere med lidt, og så kan man altid putte lidt mere eddike i senere. Så hvis man gerne vil have mere syre i, ikke? Og så giver vi den lige en lille smule honning. Og får den cirka en teskefuld her. Sådan der. Sådan. Og jeg er helt vild med Dijon-sennep i dressinger, især til grøntsager. Så der kan man godt give den lidt, men altså her der bestemmer man også selv, hvor meget gas man giver den. Jeg giver det også her, ligesom honningen, lidt mindre end honningen. Den får cirka en halv teskefuld. Så starter jeg også lidt forsigtigt, og så kan jeg altid give den mere gas, hvis jeg vil have mere sennepsmag i. Ikke? Og får den også lige en halv teske salt. Der slapper jeg også, der tager det også stille og roligt. Og altid starte med lidt, og så kan vi altid give den mere gas. Og så skal vi bare røre. Og man rører lige indtil. I starten her kan I se, hvordan olien og eddiken, de er skilt. De er ikke blevet samlet endnu. Og jo mere jeg rører, jo mere vil det samle sig. Prøv at se, hvor tyk det bliver nu. Så skal jeg også lige smage, hvordan den er. Mega god. Så nu vil jeg lige marinere nogle af de her bolsjebeder her. Kom lige ned her. Lille skål. Og de skal altså trække en lille smule, så man kan ikke bare lige lave det med det samme, og så får man altså ikke hele resultatet. Så smagen skal lige gå ind i grøntsagerne. Nu sørger jeg bare lige for, at det er over det hele. Sådan der. Så er der lidt på marinade på dem. Og så skal det altså lige stå lidt. Altså man kan godt spise det bare sådan her, men så er det som om man bare har puttet noget dip udenpå. Der er ikke rigtig sket noget med grøntsagerne endnu. Men nu har jeg lavet nogle, der har stået lidt. For eksempel de her bolsjebeder. Og de er blevet sådan helt bløde og fine. Se farverne, hvordan de også står stadig rigtig pænt. Olien er med til at passe på, at farverne sådan bliver i grøntsagen her, i hvert fald på bolsjebeden, den røde farve. Så derfor, hvis jeg bare havde kogt det, eller lagt det i bare noget citronsaft eller et eller andet, så var den der flotte, lyserøde, røde farve, den var blevet den forsvundet, eller blevet meget mindre. Men fordi der olie i min dressing, eller i min marinade, så hjælper den med at sådan her, holde fast på farven, og kapsle det ind, så den bliver ved med at være der. Så man får den her sindssygt smukke skive, til ens salater eller nogle anretninger. Virkelig fancy. Forskellige grøntsager giver forskellige resultater. Of course. Så prøv at se her. Jeg har lavet noget med gulerod. Det er lidt sjovt, fordi gulerods orange farve, som er sådan beta-karoten hedder det, den er faktisk fedtopløselig. Så den vil faktisk gerne ud i olien, jeg har brugt. Og så kan man se her, hvor orange olien egentlig er blevet. Det er simpelthen guleroden, der vender farve det. Så forskellige grøntsager giver naturligt forskellige resultater. Men det hele smager godt. Det er marinerede grøntsager.